skumrens, glasrens, whatever. Alt det her, det er frembragt af drivmidler. Det er klassificeret som fare. Væk med den. Forskellen på vores skumrens og konventionelle, det er vægten på databladet. Den her skraldespand, der er 16 sider ud. Her er vores datablad. Et stykke A4-ark, selvfølgelig på genbrugspapir. Der er ingen faresymboler. Der er 500 ml i, og det er ren økologisk. Det vil sige, når du skal have pudset glasset eller brillerne, der er ingen aerosoltårer, så kan du bare pudse. Og det virker.